tilbageløb fra Fisker. Fiskersen er stærk i underkroppen, holder balancen. Nymand, og så er han fri igen, Fiskersen. Afslutning. Hvad er der? Jeg er tæt på, det er den største mulighed, vi har haft i kampen. Gemmer sig, ja. Det gør han. Bjarnason slår ikke bolden. Så er det Fisker. Og der kommer den ind til Keller. Kampens med afstand største chance. Meget præcis i sit spil. Men her er det Fisker med afslutning. Thomas Mikkelsen med redning. Du løber dybt her. Anders Due, og så kan han score i en vanskelig kamp for ham. Han får et hjørnespark her. Aflevering og afslutning kommer her. Jeg tror, det er Dennis Sørensen, der får slået den. Skal vi prøve at holde øje med ham? Ja, det kunne faktisk godt se ud, som om det er Due selv, der afslutter på den. Anders Due slår den selv. Han tager stangen. Er han tæt på at blive fanget, Kalle Jonsson. Tak skal du ellers have. Fisker. Ja, der er plads til. Thomsen kan vinde. Over mod fanget. Offside. Ikke offside, kan vi se. Nej. Ja, det er fald. Til Svensson. Det er det her gode venstreben, du talte om. Hvor de producerer rigtig mange muligheder. Netop for indlæg, her kommer der en fra Johnny Thompson. Og den ligger til Isak! Og så er Anders, det bliver scoring i Anders! Michael Isak inde i overtiden. Det er en fenomenal nedtagning. Og lige pludselig brøk det en uopmærksomhed. Perfekt indlæg faktisk fra Johnny Thompson med sin venstre fod. Den her. Og han skal arbejde rigtig meget for at gøre det her til en chance. Tæmmer den perfekt med venstre fod. Klapper til den. Og jeg ved ikke, hvorfor Thomas Mikkel, den er selvfølgelig tæt på, men der er slet ikke nogen reaktion. Han må eddermame også få ordentligt træf på den her ishak.